Jeg står her sammen med Solvej og Pernille her i Dejbjerghallen. Og I har inviteret til sjov og leg for børn i dag. Ja, vi har arrangeret sådan en aktivitetsdag fra ja, 9:30 til 13:00. Og pointen var egentlig, at vi godt kunne tænke os, at vi havde brugt så ud og lave et show. Så vi har givet et show her kl. 11, som børnene var helt vilde med. Postpatrol, det er dem der store hunde, vi ser bagved der. Ja, der er Ryder, som er lederen af det hele, og så har de her valpe, og vi så har besøg af Chase og Marshall i dag. Har I en tal på, hvor mange børn I har haft inden sådan? Vi har solgt 410 billetter i forsalg, så tror jeg, vi har lukket omkring 100 ekstra ind. Og børn er voksne. Og der var en, I havde 700 billetter der i alt eller sådan noget der? Ja, vi havde 800 billetter i alt. Og 800, okay. Men er det noget, I har før sådan noget show af den her art? Nej. Det er første gang. Det er første gang, vi skulle prøve til med det. Så havde vi jo rammerne her til at kunne gøre det. Ja, Dejbjerghallen her, der er en godt sted at have sådan noget. Ja, vi har gjort det, fordi vi begge to har været en del inden for gymnastikverdenen. Altså, Solvej sidder i gymnastikuddannelsen, og jeg har også gjort det tidligere. Så vi kender jo rammerne, og vi kender stedet. Så skulle I bare have leget en par hunden og kan komme og lave show. Lige præcis. Så vi får nogle unge mennesker og nogle frivillige til at hjælpe med at få det hele til at køre, så vi havde nogle andre ting for børnene også, end lige at se showet der. Der er show i to haller her i dag. Ja, så der er en springbane her ved siden af, og så inde i den store hal, der er der en hoppeborg og køretøjsbane og sådan lidt mere for de lidt små af børn. Er det noget, I vil gøre sådan fremover sådan ved den her tid hver år? Vi snakker om at lave et show igen til næste år. Man kan ikke gentage det her, så skulle det måske være et andet show. Vi skal lige lande, og så skal vi se, hvad der kan så komme ud for. Man vil sige, at det her det er da i hvert fald gået rigtig godt. Det kan man sige, ja. Vi har en masse gode hjælper på, og vi har en god sponsor på, der har gjort det muligt.